Hvad så alle sammen og velkommen til den her video. I dag skal vi lave One Chest Challenge, som går ud på, at vi begge to kun må loot en chest og bruge de våben, vi får derfra. Der er nogle grundregler, som at vi går op med til materialer, skud og healing fra andre personer, for ellers vil den her challenge være næsten umulig. Jeg hedder Theodor. Og jeg hedder Jakob. Og det her, det er One Chest Challenge. Sparker jeg lige til En blå pistol. Ah! Nu vinder vi, det kan jeg mærke. Are you sure about that? Jeg så den der chest først. Altså. Let's go! Nej! Fortæl gutter, man! Nej! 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 Okay, bro. Nej! Nej! Så. Oh my god. Oh, fuck. Nej! Shut up, clock in and load up. Jeg har fået en blå Thunderburst. Der er no way, fuck, du er heldig, seriøst. Der er no way. Imagine, hvis du også får den. So seeing when we stand in our business, I'm a big stepper. Oh! Magneto burst! Magneto burst! Magneto! Jeg vil gerne faktisk min mor, min morfar, min farmor, min farfar. Jeg vil gerne tage dem alle sammen. Sniper! Ramt. Ramt. Død. Ramt 105 død. Jeg har virkelig brug for SMG-skud. Jo. Bare, kan du split? Jeg giver mig alle dine SMG-skud. Jeg har 0. Det er ikke ham, der sagde. Der kommer en bil. Der kommer en bil. Ja, jeg kommer med dig her. Pas på, Bumbo. Jo, det var ikke dig der. Det er hende med Bumbo. Craven 75. Hvor? Der. 50 ved ham, der løber der i metaller. Jeg missede alle mine skud. Jeg kan ikke... Hallo, vent på mig, please. Der er en til der. Kom. Sniper. Der. Hvis man læser med Sigmaen, får man Sigmaen. Var det rigtigt? Nej. Nogen over i The Underworld. Jeg kan godt se ham. Man skulle ikke have gjort det mod min stick. Mod Sigmaen.
2. Har de medaljen? Det er dem med medaljen. 2 En af dem har squads. med Det er døren. 2v2. Jeg kan se dem. Go, go. Go. Bag til. Her. Der, han kommer. Han rusher busken. No, crack. Nice. Fokuser på den anden. Fokuser, der er en på mig. Virkelig low ham der. Død! Nice. Hvor er den anden? Hvor er den sidste? Her, han er ved mig. Krækker ham, fund. Cut det hele ned. Han kommer. Der. Han gemmer sig i den der busk, men det tror jeg, han kan hjælpe. Bare bliv ved med at rush. Godt lavet. Han kommer til dig. Kom af, 5 slut. Der, virkelig low. Han er one tap. Ja, hvor er du god! Lidelse og skam har svømmet over os i over en uge. Endelig, mand. Sådan, mand! Sådan skal det gøres! Tak for, I I alle sammen! Vi ses i næste video.